Hej, jeg hedder Rebecca Vera, og jeg har startet Veras op, som er det her online tøjkoncept, hvor man bytter tøj igennem et medlemskab. Jamen altså i Veras, der kan man bytte ens gamle tøj til nyt tøj, ikke? Og det er jo gratis, så længe man betaler de her månedlige gebyr. Så det er et medlemskabsbaseret byttekoncept, hvor man ligesom deler sit tøj. Så det er sådan et stort online deleklædeskab. Hvor man kommer ind med ens tøj, man registrerer det online, så kommer man ned med det i butikken, eller man kan også indlevere det ved at sende det per post. Og så modtager vi tøjet, giver point for alt tøjet, de point kommer ind på ens konto, og så for de point kan man så købe nyt tøj. Veras medlemskab kan man få fra 59 kroner om måneden, og det er så det eneste, du betaler. Og så er det dit tøj, som du ligesom har som valuta, ikke? Så du betaler kun de 59 kroner om måneden, indleverer dit tøj, får point for dit tøj, og de point kan du så købe nyt tøj for. Så du skal slet ikke have kortet op af lommen. En stor ting i Veras er det her med at gerne vil hjælpe folk med at komme af med deres tøj, og det er at komme af med alt deres tøj, og det er uanset hvad det er for en mærke, om det er en ting, der er trendy eller ej, fordi at alt tøj har værdi for nogen, så længe at kvalitet og pris ligesom hænger sammen. Noget helt andet er bare, at vi smider sindssygt meget tøj ud. Jeg mener, det er 16 kilo per dansker, man smider om året, og 2/3 af det, man smider ud, har faktisk 80% af deres levetid tilbage. Og jeg ved ikke, om det er, fordi vi har lidt for mange penge her i Danmark, men jeg tror også, det er rigtig meget den her køb og smid ud kultur, vi lidt har skabt, hvor at man bare køber nye tendenser, og så smider man det ud, når man ikke gider gå med det mere. Så det er også lidt pudsigt det her med, at bæredygtighed er, det er som bæredygtighed er lidt på mode, det er sådan lidt trendy, men bæredygtig mode er ikke så trendy, hvilket jo faktisk er lidt underligt. Og jeg tror også, jeg rigtig gerne vil være med til at gøre genbrug til noget trendsættende, og det skal være sejt at rende rundt og sige, hey, jamen den her, den er brugt. Men jo mere man så selvfølgelig køber genbrug, jo mere bliver man også bevidst om, hvad man kan få for ekstremt få penge, og hvor lækker kvalitet der egentlig også er, ikke? Altså, især også i Danmark, hvor lidt folk egentlig går med deres tøj, ikke? Altså, det er, man kan nærmest mærke på materialet nogle gange, når man finder noget, det er jo nærmest sådan, knaste nyt, ikke?